M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me hollow the moon. And you're the finest fish in this lagoon. I clearly now you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hi, Iris. Oh, hi, Pia. Nah, Draculaura siger, du har været sammen med Manny Tori i et par uger nu. Vi vil vide det hele. Sig frem. Manny er sød. På dates. Sådan da. Han scorer igen. Manny Tori er for vild. Vi har spillet ret mange spil sammen, som han vinder. Vi har spist frokost sammen hver dag. Og i går var vi ude at danse. Hvis man da ellers kan kalde det for dans, så Manny har egentlig bare slæbt dig rundt for at lave drengeting sammen med sine venner. Hør, skatter, du bliver nødt til at fortælle ham, at i aften skal I lave noget, du har lyst til. Se, der kommer han. Fortæl ham det. Hej, Iris. Jeg tænkte på, at i aften kunne vi... Se udenfor og kigge på stjerner? Nej. Jeg lover gutterne, at vi ville mødes med dem i katakomberne og lede efter klamme ting og fedt, ikke? Nej, Manny. Jeg gider faktisk slet ikke at mødes med dig. Fordi det er slut. Jeg er forvirret. Manny, har I overhovedet lavet noget, som Iris har lyst til uden gutterne? Altså, vi har da... Nix, hvad skal jeg finde på? Tror du, Iris vil kunne lide det? Vent, hvad laver han dog her? Det er stjerner. Yep, og de er til dig. Alle stjernebillederne er der. Lad os starte med Taurus-tyren. Det tror jeg, du vil kunne lide.